Det her er bare verdens fedeste fest. Nice. Fed fest, ikke? Måske. Grimme kællinger, mand. Du ser lidt sløj ud. Ja. Jeg henter lidt vand. Nej, vent. Hvad er der? Jeg tror, jeg tager hjem. Tag hjem. Jeg er træt. Desuden så er det den mest røvsyge fest, jeg nogensinde har været til, mand. Kællingerne er fandme grimmere end de sko, jeg lånte af dig. Det er helt Du vildt. sagde, de var fede. Ja, med løg på, mand. Du kan ikke hjem endnu. Gud kan jeg så. Den er først begyndt. Der er ikke nogen lækre kællinger, mand. Fat det. Det er der sgu da. Hvad så med hende der, hva'? Og hun er kun middel i forhold til resten af de lækre damer, der er her. Give it up. Fint. Hallo, vent, mand. Nej, lige for lad vent. Prøv at give mig et kram, mand.